du ikke, når han har skrevet testamentet? Ja, det vigtigste, når man kan tage flade, det er simpelthen bare slappe af, så godt som muligt, og så selvfølgelig sidde stille. Hvis du har gerne have en pause, så sidder stille. Okay? Han når lige at få skrevet det ene P eller en L. Nej, det går Altså, ja, det er jo det. Nu er du kommet så langt. Det dummeste jeg nogensinde har set med en person, der var en, han havde fået skrevet sit navn op på overarmen. Og så kommer han ind, fordi så var han blevet træt af, at der stod hans eget navn, og han syntes, det var det fjollet, så ville han gerne have dækket, så min gamle kollega Ben, han skulle dække det på ham. Så de tegnede noget tribal, og er der overhovedet nogen, der vil være for? Ja. Han skulle tegne noget tribal for at dække det der arm, eller det der navn, og det gjorde han, og de kører så derud af ved navnet, og så gennem de lille tribal. Og de farver derude af, så får han nok ham der, så gider han ikke lige tusind med, og han synes, det går på. Så siger Ben, er du sikker på, at vi vil stoppe her? Ja, det vil han gerne, du ved. Han skulle ikke mere. Midt i det hele? Ja, du skulle bare lave det færdigt i anden dag. Det var sådan selvkomfri. Ved med, at han skulle have dækket sit navn jo. Og han hed Janus, men Ben havde kun noget at dække i øjet. Nej. Anus! Nej. Den har altså piller, han rundt med på ugen. Hvad siger du, Kræve? Det godt ondt? Ja, det er smertefuldt. Er det smertefuldt? Den her lange, store hul der. Det var et af dem. Nej, det var 2. Men det er en god smerte, ikke rigtigt? Okay. God smerte, er det? Ja, god smerte. Det er det. Hver gang jeg sidder med tatoveret, så sidder jeg og tænker, at det eneste, jeg kan med det, og det er, at jeg kan sidde og mere med det. Nej. Det går ud. Skal vi køre noget tyggegummi til dig? Ja. Okay. Afsted.